Jørgen Jensen. Du har en kamp i morgen mod Kjellerup. Hvordan ser holdopstillingen ud? Ja, det ved jeg knap nok, fordi at jeg har fået 11 afbud. Så hvordan holdet lige bliver, det må jeg så tage i løbet af hvem har du afbud fra? Jamen, jeg kan ikke huske. Altså 11 afbud, det er altså svært at huske. Jeg tror, vi bliver 12 spillere i morgen. Tror? Hvad vil det sige? Det vil sige, at vi bliver 12 spillere, og vi tager til Kjellerup, og så får vi 3 point igen. Nå, jeg spørger igen. Hvordan ser holdopstillingen ud til i morgen? Det bliver en spændende holdopstilling. Der bliver flyttet lidt rundt på nogle spillere, fordi at vi har faktisk næsten kun forsvarsspillere med i morgen. Så hvad formation spiller I så? Vi spiller 4-4-2, som vi plejer. Du sagde, du har mange forsvarsspillere med. 4-4-2, det hænger da ikke helt sammen med mange forsvarsspillere. Jo, men så må forsvarsspillerne også spille angreb. Jeg tænker, en defensiv tilgang, er det rigtigt antaget? Nej, vi vil frem og score nogle mål. Med 10 forsvarsspillere, det bliver lidt svært. Det vent og se til i morgen. Okay, tak herfra. Selv tak.